positivt til det. Er I klar? Det kan du tro. Vi har glædet os meget. Hvad med skader? Jeg er skadesfri i øjeblikket. Okay. Har jo døjet med noget med lysken og sådan noget, men det er over nu. Så fuld fart frem? Det kan du tro. Og hvad med de andre? Hvad med alle er klar, eller hvad? Sådan som det ser ud lige nu, så ja. Okay. Og hvad er planen? Planen er, at vi skal ud og give den maks gas. Jeg har selvfølgelig læst lidt op på dem, så vi ved, hvad vi sådan, taktikken er og sådan noget, i ligesom de fleste situationer og sådan noget. Jeg hørte, at de har nogle profiler, som vi gerne helst skulle kunne lukke ned. Og hvem er det? Noget Louise Tranberg og sådan noget. Og hvad skal I selv gøre? Vi skal gøre det, vi plejer. Være konsekvent i vores afslutningsspil og skyde ud fra sådan noget. Hvordan kommer det her til at gå? Hvordan får en sejr? Semifinalen. Det tror jeg. Det er på plads. Det håber jeg.